Vi skal have lavet et nyt gaskabel, fordi vi har taget et andet gasgreb, og vi har en anden karburator, og der findes ingen kabler, der lige passer til sådan noget. Så man laver sin egen kabel, eller sit egen kabel, og vi har taget et universal gaskabel, som kan klippes af både i indervejer og ydervejer. Og så kan man købe forskellige bøjninger til karburatoren, og hvordan man nu vil have det til at passe. På den karburator, vi har her, der er faktisk en bøjning på den her type, som er rigtig fin. Og den passer rigtig godt hertil, så vi kan få en god vej på vores kabel, hvad kan man sige, når det bliver sat i. Man kan godt se, at det kommer til at sidde fint her. Og det kan godt være et problem, når man køber en karburator, en 17,5 mm, eller hvad man nu gør. Så er det original gaskabel, der kan være nogle bøjninger til den originale karburator. Det passer som regel aldrig sammen. Så der skal man lige huske at købe en ny bøjning. Og man skal lige kigge på sin knald, når man skal have en 70 eller en 90 graders bøjning. På den her, der passer det fint. Det ligner en 70 grader, det der, gør det ikke det? Jo, men på næsten alle de her... Jamen, det er bare for, at man sådan kan se, hvad det betyder. Ja. En 90'er, den bukker jo hele vejen hen 90 grader. Sjovt nok. Ja, det er mærkeligt. Prøv at se. Nu har jeg ført det kabel her, den vej, jeg synes, det skal køre. Og man skal selvfølgelig sørge for at få ført det en vej, så det ikke går i klemme, når man drejer. Og man skal bruge lidt tid på lige at tænke sig om, og hvordan skjolden kommer til at sidde, hvis man går i gang med at lave sit egen kabel. Det er ikke så svært, man skal bare lige trække vejret. Nu starter jeg lige med at trække indervejeren ud af kablet. Så sætter jeg ydervejeren i, og laver det sådan i den længde, som jeg gerne vil have det til at være, sådan jeg kan sætte det ordentligt fast bagefter. Og så klipper vi det af op i toppen. Man skal selvfølgelig sørge for, at det er langt nok, men det er heller ingen grund til, at det er for langt kablet. Vi vil gerne have vores gaskabel til at gå ud heroppe i toppen af vores styreskjold. Så vi er nødt til lige at skal have styreskjoldet sat løs på, for at finde ud af, hvor langt det der yderkabel der det skal være. Nu har jeg den vej, mit kabel skal køre. Og så kan jeg jo se, at det skal være dertil. Når man så køber sådan en universal gaskabel, så er der faktisk sådan en stålende med den her. Man lige kan proppe ind over kablet igen. Nu har vi jo valgt at bruge gasgreb. Det er Thomas Hellig, det vi har taget, ikke? Jo. Og der følger den her med. Sådan en gummibeskyttelse. Den skal på kablet først. I vores tilfælde. Og så skal den her på bagefter. Så skal vi jo stoppe den indervejer i kabel igen. Og der er jo en, hvad kalder man den, Kasper? Stift i den ene ende. Ja, hvad hedder den? Jeg ved ikke, Nippel. Nippelen i enden af kablet. Det er den, der hører til i karburatoren. Det er den eneste, der sidder fast. Den skal man ikke lige starte med at klippe. Nej, hvis du klipper den over, så skal du købe et nyt med det samme. Den skal vi bruge nede i gasspjældet lige om 2 sekunder. Kasper, vi skal have vores gasspjæld ud af karburatoren. Men det er jo også forskelligt, det her. Alt efter, hvad for en karburator man har. Hvordan det her det er samlet. Den har været nemmere at pille ud, da jeg havde karburatoren her. Ja. Den her, det er jo ikke ens, men nu den her 28 mm. Der er sådan en plastik en her, som går ned og låser. Man kan ligesom se dernede, hvor den skal sidde, den der nippel. Og når man har samlet det rigtigt, så sidder den der og låser den fast. Sådan er det jo ikke på alle karburatorer. Det kan være meget forskelligt. Nå, vi skal starte med at have sat vores kabel igennem vores låg. Inden det, der skal vi lige have sådan en gummihæt på, til at lukke tæt ned til vores justeringsskrue. Den der gummihæt, den følger med, hvis man køber sådan et svanehalsesæt. Er det ikke det, det hedder? Jo. Nu er der masser af kabel, fordi der er jo ikke noget på i enden deroppe, så det er nemt at lave på den måde her. Det er nemt at lave i den rækkefølge, vi gør lige nu. Det var svært at stille skarpt på. Nu kan man se. Og det er jo så igen lidt forskelligt, hvordan det lige skal samles nede i ens karburator. Men lige nu er det her igen meget nemt, fordi kablet er rigelig langt. Så skal den dernede sidde. Og så har man den lås her, der går dernede.
Så er det sådan set klar til at blive sat hernede i. Husk at vende sit låg rigtigt. Sådan. Så plejer jeg at tage den her justeringsskrue og lige dreje lidt ud, sådan der bliver nogle justeringsmuligheder på kablet begge veje, når man har lavet sit kabel. Så bare lige lidt, ikke? Sådan. Hvis man så tager fat i den her heroppe, man skal jo ikke bruge det yderst alligevel heroppe, så man kan godt lige prøve, at det kører ordentligt. Og det gør det. Det kører rigtig fint. Hvad så hvis det kører stramt der? Er det så fordi man har knæk på kablet et sted, eller? Ja, man kan sige, det kunne man også have mærket inden jo, man har sat den i karburatoren, for så skal det køre helt fint. Mm. Det gjorde vi jo så også, fordi vi skubbede frem og tilbage med, at hvis det kører træls der, så har man lavet en fejl, så sidder det klemme. Mm. Og det skal man lige være ops på. Sådan der. Så skal det jo derned og sidde. Det er sådan lige rigeligt langt. Det kan man klippe af bagefter. Og hvis man sådan ligesom kan forestille sig, det er jo den vej der i vores gasgreb, det kører. Så har man sådan en rulle, der sidder herinde på de gasgrebene. Så sidder det derude, og så går det ned. Så stiften, den sidder lige hernede. Så skal man ligesom have sin nippelskrue på indervejeren der omkring. Så har man jo altid lidt at give af i de her justeringsskruer, alt efter hvordan man lige sætter dem, når man monterer det. Det er lidt sådan en pille op, det her. Der kan man godt bare lige spænde lige så stille indtil man lige finder stedet nogenlunde, hvor man godt vil have den. Det her, det bliver sådan lige stramt nok. Jeg tror, det her det er helt galt, Kasper. Hvis man ikke får den her spændt, den skal selvfølgelig ikke voldspændes, fordi så trækker man trådene i stykker i kablet. Men den skal stadig spændes, så den sidder fast. Så jo hårdere man trækker i sit gashåndtag, jo mere skal den her være spændt fast. Jeg plejer lige at holde ved den med en tang. Så kan man lige sætte bagenden ned, hvor man nu lige har. Så. Sådan. Nu er det ikke så vigtigt på det her gasgreb, men på mange gasgreb, der er der ikke plads til ret meget af det ekstra her. Det er et rigtig lækker klik, der den gik i, hva'? Mm. Findes der sådan en overdel. Det nemmer det lige lidt for langt, og så man kan justere det i sin justeringsskrue, inden man har fået lavet det for kort. Det er ikke så nemt at lægge noget til bagefter, enten man så klipper af ydervejerne, eller yderdelen af kablet. Nu er der sådan lige rigelig frigang. Så kan vi lige stramme lidt hernede i bunden. Det er bare at dreje ud hernede. Det er helt ganske simpelt. Så, der skal jo være lidt frigang i sit kabel. Så spænder man det her sammen. Stopper den der indover. Og så hernede på den nede ved karburatoren, der strammer man selvfølgelig lige den skrue, der sidder her.
sådan det ikke giver sig. Lige så snart maskinen er startet, så er der en masse vibrationer. Og så skubber man lige den her over. Så kan der ikke komme skidt ind. Så skal det helst køre sådan, når man er færdig. Så har man lavet et godt stykke arbejde. Det er jo så guide til gaskab. Det er slet ikke så slemt at lave sådan et. Så det er bare at få købt et, og så komme i gang. Har du mærket, hvor lækkert det er?